Halløj derude. I dag tager vi fat i det evigt diskuterede emne, nemlig, hvad er det bedste kæledyr? Katten eller hunden? I sidste uge der talte vi om hunden, og i dag skal det så handle om katten. For alt for ofte så får katten faktisk ikke den ros, den fortjener. Og der er altså masser af gode grunde til, at katten bør vinde titlen som det bedste kæledyr. Derfor har jeg i dag fundet frem til 7 facts, som beviser, hvorfor katten er et bedre kæledyr end hunden. Nu skal du bare høre. Vi starter på det praktiske plan, for det kan være, at du måske bor i en lille lejlighed, eller bare godt kan lide at have pladsen primært for dig selv. Så er en kat som kæledyr helt ideelt til dig. Katte behøver nemlig slet ikke lige så meget plads, som hunde gør. Så længe der bare er en kattebakke og et blødt sted at sove. Hvis du lejer bolig, så vil du også opleve, at der er væsentligt færre restriktioner, hvis du flytter med en kat, end hvis du flytter med en hund. Katte opfører sig nemlig generelt også væsentligt bedre som nabo, end hunde gør. Vi bliver over i det praktiske hjørne, for det kan faktisk spare dig for en hel del penge at have en kat frem for at have en hund. For det første så koster det generelt mindre at adoptere en kat, i stedet for at adoptere en hund. Medmindre man selvfølgelig er ude i de der helt vildt dyre racer. For det andet så bruger du ikke lige så mange penge på mad og legetøj til en kat. Derudover giver katte dig også bedre muligheder for at passe dit arbejde, end hunden gør. Katte kan nemlig sove op mod 15-18 timer i døgnet og er generelt meget selvstændige af natur. De kan derfor sagtens klare sig derhjemme en hel arbejdsdag, hvor hunde de kræver at blive luftet, ofte i eftermiddagstimerne. Det er derfor godt både for din pengepung og måske også for dit omdømme på arbejdspladsen, hvis du får dig en kat i stedet for en hund. Hvis du går op i at have et hjem, der er rent og frit for kryb og skadedyr, ja, så er det altså også katten, du skal have fat i. Katten kan nemlig blandt andet holde mus og rotter væk, det ligger nemlig i deres natur, og gå på jagt efter gnavere. Men det er altså ikke det hele. For hvis du for eksempel lider af seriøs arachnofobi, så kan katten nemlig også hjælpe dig med at holde kryb og kravl væk. Bare lugten af kattens tilstedeværelse skræmmer nemlig de fleste skadedyr væk. Derudover er katte også meget renlige af natur, hvorimod hunde de har en tendens til at rulle sig i skidt og snavs og bakterier, som de så tager med indenfor. Og det er faktisk ikke det hele, fordi katte de har også noget renligere toiletvaner end hunden har. De dækker for eksempel selv deres egen afføring til. Og ja, lad os lige få det her på plads. Det er altså lidt federe at stå og tømme en kattebakke, end det er at stå ude på fortovet og skulle samle en god, stor, varm lort op fra en hund. Din kat kan faktisk også udføre mirakler. Et studie ved Minnesota University har vist, at det virker både afstressende og angstdæmpende at have en kat som kæledyr. Og det har så også en positiv effekt på risikoen for hjertekarproblemer. Faktisk skulle det mindske risikoen for hjertestop med hele 40%, hvis man har en kat. Derudover kan du opnå en helende effekt ved at lytte til din kats spinden. Vibrationerne ved en kats spinden den ligger på mellem 20 og 140 Hz. Og forskningen har vist, at det er lige præcis det her spektrum, som bidrager til et sænket blodtryk og til en styrkning af knogler og en heling af muskel- og ledbåndsskader. Er du mand, single og har lidt svært med det der med kvinder? Ja, så er det måske nu, du burde overveje at få dig en kat. For en schweizisk undersøgelse fra 2003, den viste nemlig, at hvis man har en kat derhjemme, så er der større sandsynlighed for, at man ender i et seriøst parforhold. For det andet viser en britisk meningsmåling, at 90% af kvinderne oplever, at mænd, som har katte derhjemme, er meget sødere end andre mænd. Derudover er der også undersøgelser, der peger på, at katteejere, uanset om I er mænd eller kvinder, er mindre manipulerende, at de er ærligere, og at de er langt mere troværdige end andre. Så se at få dig en kat, hvis du gerne vil have dig en kæreste, som er værd at samle på. Så er vi nået til nummer 6, og så bliver det måske en smule kontroversielt. For det handler nemlig om, at katteejere er klogere end hundeejere. Både i forhold til IQ og i forhold til uddannelse. I hvert fald hvis man skal tro en undersøgelse foretaget af Carroll University i Wisconsin. Men det er nu ikke så meget det her med, at man har en kat, der gør en klogere. Det handler lidt mere om, at katten generelt er lidt mere selvstændig og ikke behøver lige så meget opmærksomhed, som hunden gør. Derfor var konklusionen mere, at størstedelen af katteejerne var travle, intellektuelle mennesker, som arbejder effektivt og længe.
Hvis du også går op i, at dit kæledyr er lidt mere bæredygtigt, ja, så er katten altså også lige noget for dig. For et studie fra 2009 viste nemlig, at du bruger væsentligt færre ressourcer på at fodre en kat, end på at fodre en hund. Det giver måske sig selv. Men undersøgelsen viste også, at en hund efterlader et lige så stort økologisk fodaftryk, eller poteaftryk, som en hummer. Yep, en hummer. Kattes økologiske fodaftryk svarer derimod kun til en Volkswagen Golf, da katte generelt spiser mindre og foretrækker fisk frem for kød. Så igen, hvis du går efter et kæledyr, som er lidt mere bæredygtigt, ja, så er det altså en kat, der er den ubestridte vinder. Det kommer selvfølgelig også lidt an på størrelsen på dyret, men alligevel endnu et point til katten. Det var alt for denne gang. 7 gode grunde til, at katten er det bedste kæledyr. Har du selv kat, og har du flere gode grunde til, at katten bare er det bedste kæledyr, der findes, så smid en kommentar ned i kommentarfeltet. Er du mere til hunde, så synes jeg, du skal se vores sidste video med 7 gode grunde til, at hunden altså er det bedste kæledyr. Jeg skal nok smide et link til den video her lige om lidt. I min familie har vi haft både hund og kat på samme tid, så jeg ville have svært ved at vælge imellem dem, hvis det skulle være. For mig at se, har de hver især deres styrker og gode årsager til, at de begge er fremragende kæledyr. Men uanset om du er til hund eller kat, noget helt tredje eller ingen af delene, så synes jeg, at du skal give videoen her et like eller en deling, hvis du synes om den. Og selvfølgelig klik på den der abonner-knap for at følge kanalen, hvis du ikke allerede gør det. Så vil jeg glæde mig til at lave en ny video til dig i næste uge. Vi ses.